Kommuninut inatsiartunullu Så er valgdagen slut til kommunerne, til bygdebestyrelserne og til Inatsisartut og menighedsrådsvalget. Og velkommen til valgaften her på KNR TV. Vi har forskellige ting på programmet i aften, og vi skal også høre, hvordan det går på kysten, lige så vel som vores korrespondenter også vil komme med stemningsbilleder. Og vi har også Nugar Christensen, som skal spille noget musik sammen med sin musikerpartner. Og i aften så har vi også blandt andet Lars Emil Johansen, tidligere formand for landsstyret, og så Rosa Nguar Stenholt, som er Ph.D.er inden for kommunikation, og Irene Jepson og Gobi Kleist, som også skulle have været en del af panelet i aften, kunne desværre ikke komme. Han er ikke helt rask. I aften skal vi jo have denne her aften sammen, og jeg vil gerne spørge som opvarmende spørgsmål, Rosa Nguar, hvad er det mest spændende i aften? I 2018, der var det spændende at se, hvordan stemmerne fordelte sig til Sara Olsvig dengang, og Niels Thomsen. Og Irene? Jamen, jeg synes jo, det er spændende, hvilke partier det er, som vil få fremgang, og hvilke der vil få tilbagegang til kommunerne, men også til Inatsisartut. Og Lars Emil, jamen, det er spændende. Og især synes jeg, at det er spændende at se, hvad Siumut og Inuit Ataqatigiit vil opnå af stemmetal til Inatsisartut, men altså med hensyn til kommunalbestyrelsesvalget, der er det også spændende at se, hvad kommuner for eksempel, efter de nye kommuner blev reduceret, om der kommer ændringer i det politiske billede i kommunalbestyrelserne. Ja, det er spændende, og vi skal jo være sammen her i aften, og vi kommer ind på forskellige ting i løbet af aftenen. Under udsendelsen, som jo er direkte her i aften, så er der måske nogen, som bliver interviewet på dansk, og så bliver vi det oversat til grønlandsk, lige så vel som alt tale her på grønlandsk bliver oversat til dansk. Vi skal først til Sisimiut en tur. Dr. Reimer Johansen. Hvad sker der nu? Man har lige låst døren til valgcenteret, og det er kun de sidste vælgere, som står der. Er der lyd igennem? Ja, du har god lyd igennem, Dorte. Jeg er i Tasseralik, kulturhuset i Sisimiut, som er valgsted. Og som sagt, så er døren først lige blevet lukket, og man skal til at starte på optællingen lige om lidt. Og her ser vi, hvordan der ser ud indvendigt. Og det er officerer, han har sagt, af officielle ansatte. Da klokken var 19:30, var der 2049, der havde stemt til kommunalbestyrelsen. Og til Inatsisartut var der omkring 2.300 og et eller andet antal. Så nu låser man, og optællingen kan starte. Nu ser vi, at man har lukket valgstedet. Hvordan har dagen været? Det har været en lidt travlt dag i dag. Altså, man regner med, at over halvdelen af vælgerne i Sisimiut har været oppe og afgivet deres stemmer. Nick, du er valgleder her. Hvordan har dagen været? Vi har haft forskellige travle perioder i løbet af dagen, men det har været en stille og rolig afvikling fra vælgernes side. Og der har også været masser af gode guidning og forklaringer fra de ansatte på valgstedet. Nu skal vi i gang med at tælle stemmerne. Men da klokken var 19:30, så var det omkring 57% næsten, som havde været op at stemme her i dag.
Altså, vi kan jo mærke, at der er flere valg i dag, så procenten virker højere, fordi vi også vælger til kommunalbestyrelse samt til Inatsisartut. Altså, vi ved jo, at der er brevstemmer, som er blevet afgivet, måske i større stil. Vi ved ikke, hvor mange, men dem kender vi først resultatet af senere. Det har været en stille og rolig og god afvikling af valgdagen på valgstedet. Så det har været, hvad skal vi sige, stille og roligt. Hvornår har vi et resultat, tror du? Altså, nu går vi jo i gang med at tælle om lidt. Så skal vi nok give dig et tip undervejs. Så hvis ikke der er flere spørgsmål fra Nuuk, jamen så siger vi tak. Dog til jer. Vi kommer tilbage til dig i løbet af aftenen flere gange, og tak for, at du er på pletten. Og nu skal vi en tur længere nordpå. Vi skal nemlig til Asiat, og der er Aqaluk Brandt Johansen, vores korrespondent i KNR i Asiat, klar. Hvad sker der i Asiat? Det er kun et par sekunder siden, at man lukkede valgstedet i Asiat. Og det er valglederen, som er den aller sidste til at afgive sin stemme. Og på den måde kan vi jo så sige, at det var sidste stemme, der blev afgivet, så nu er der lukket. Altså, nu har vejret jo også en indflydelse på valgdeltagelsen. Vi havde et meget flot vejr i morges. Det var rigtig forårsvejr, men så kom der jo snevejr, og der kommer også lidt vind og mere snevejr. Men nu er det jo altså blevet stille og roligt igen, så det har været et skiftende vejr. Der er jo flere valg i dag, både til kommunalbestyrelsen og også til Inatsisartut, ud over bygdebestyrelsen og menighedsrådet. Hvornår regner man med, at de er færdige med optællingen af Asiat? Det kan vi ikke rigtig sige noget om på nuværende tidspunkt. Vi er først lige blevet færdige. Vi har ikke haft tid til at spørge nogen her af de ansatte, hvordan og hvorledes. Men altså, det vi har bemærket, er, at denne valgdag har haft nogle andre udfordringer sammenlignet med andre valg tidligere. Men det ser ud til, at alle de ansatte her, som skal i gang med at tælle stemmerne op, er klar. Og de ved jo, hvad de skal gøre i løbet af aftenen, så det bliver spændende at se, hvor lang tid det tager. Aqaluk, vi kommer også tilbage til dig i løbet af aftenen. Så vi siger foreløbig tak til dig. Og nu skal vi høre Andreas Ville. Han er ude i byen et eller andet sted. Jo, i Nusivik. Jo, altså, man skulle jo lukke valgstedet kl. 20.00 i Nusivik, altså valgstedet i Nuuk. Men man har ikke lukket valgstedet endnu. Frederik, du er valgleder. Hvad sker der? Altså, vi har en lidt ekstraordinær situation. Der er en masse mennesker, der står i kø langt ude på gaden, lige så vel som der også er mange bilkøer på vej op til valgstedet, så vi vil gerne give mulighed fra valgbestyrelsens side, så vi har besluttet at udvide muligheden for at afgive stemme. Så når alle, der venter udenfor og i bilkøer og i de stående køer udenfor, når de har været inde og afgive stemme, jamen så vil vi begynde at lukke og begynde at optælle stemmerne. Så når vi er færdige, så er vi færdige. Vi hører Frederik Lundblad sige, at dem, der ikke har afgivet stemme endnu i Nuuk, har mulighed for det. Altså, da valgdagen ikke er slut endnu for Nuuks vedkommende, så kan vi jo så se her, at der er mange, der har valgt at tage mundbind på. Det er frivilligt. Og der er mange, som også får, eller alle får en blyant, hvor der står Rinner Sinner 2021. Den må man godt tage med hjem. Da jeg dukkede op her for en halv time siden, stod der en masse mennesker udenfor, og der er kommet endnu flere, hører vi. Altså, der er liv og glade dage, og der er musik uden for Inusivik, så der er glæde blandt partiernes kandidater. Altså, de tal, jeg har fået fat i, det var kl. 19.00, hvor man i Nuuk havde
39,78%, der havde stemt til kommunalbestyrelsen, og det var klokken 19 her til aften. Og til Inatsisartut var stemmedeltagelsen 41,1%, og det var klokken 19. Så vi kender ikke det færdige procent for deltagelse i Nuuk, men uden tvivl så finder vi ud af det i løbet af aftenen. Andreas Wille, der hvor du står, kan vi jo se, at folk bruger mundbind blandt andet. Hvordan går egentlig valghandlingen som sådan? Jamen, det går som det plejer. Altså, I kan jo se, at folk står med i behørig afstand fra hinanden i kø. Og når man har fået sine valgpapirer udleveret, så går man ind bag gardinerne der bagved. Så vi kan bare sige, at selve valghandlingen foregår, som det plejer at gøre. Der er den forskel, at man har afstandsbestemt, hvor tæt man kan stå på hinanden. Og det er så et nyt syn, kan man sige, en ny skabelse, et nyt syn, at folk har mundbind på, og at køerne udenfor er lange. Andreas Wille, tak indtil videre fra Inusvik, Nuuks valgsted, og vi kommer tilbage til dig også i løbet af aftenen. Og nu skal vi til Sydgrønland, nemlig Qaqortoq. Og Jørgen Simonsen, nu er klokken over 20.00. Hvad sker der nede hos dig? Så håber vi, der er lyd igennem. Jo, de er gået i gang med optællingen. Og hvad med vejret? Hvordan har valgvejret været i Qaqortoq i dag? I morges, da man åbnede valgstedet kl. 8, så var der regnvejr, og så kom der snevejr bagefter. Men uanset vejret, så har folk altså haft stor vilje til at komme op og afgive deres stemme. Så der har været en god deltagelse, kan jeg sige. Og som så vanligt, så står partierne jo uden for valgstedet og giver kaffe og uddeler deres paroler og budskaber. Med hensyn til tidligere valghandlinger, så har man en fornemmelse af, at der er rigtig mange brevstemmer denne her gang. Og du har jo fulgt tæt med, hvordan tingene udvikler sig i Sydgrønland. Kan du komme med en status i forhold til deltagelse? Altså, vi regner med, at der har været rigtig mange, der har afgivet stemme via brevstemmemuligheden. Og tidligere så havde man altså lukket for kommunekontoret om onsdagen, men for at sikre, at folk ikke kom forgæves, så har man også haft åben om onsdagen til at afgive brevstemme. Men Jørgen, vi kommer også tilbage til dig i løbet af aftenen. Tak, og i lige måde. Og fra Sydgrønland skal vi nordpå, og det er Linda Jeremiasen, vi skal have fat i. Vi forsøger at få forbindelse til Linda Jeremiasen. Og vi prøver at få forbindelse til Linda Jeremiasen. Og mens vi venter på forbindelsen, så kan vi jo lige høre ganske kort. Der er jo rigtig mange, der står og venter på at afgive stemme i Nuuk. Lars Emil, jamen det er første gang, vi oplever, at efter kl. 20.00, hvor valgdagen egentlig skal lukke, jamen så holder man ekstraordinært åben. Altså for eksempel ved vi jo, at i Qaqortoq midt på østkysten, der er det 2 timer foran os andre. Så det er en ekstraordinær situation, at man udvider muligheden for at afgive stemme i Nuuk. Nu er det Linda, vi har fat i Ilulissat. Linda Jeremiasen. Hvad sker der i Ilulissat? Da klokken var præcis 8 eller 20.00, låste man døren ind til valgstedet. Og her kan I se,
at man er gået i gang med at tælle stemmerne op. Jeg står her sammen med Angnarulunguaq. Og hvordan er dagen gået så i dag? Det har været en rigtig god valgdag. Vi har haft flere døre ind til valgstedet, og selvfølgelig har vi haft forskellige opfordringer til at holde afstand og så videre. Og vi har arrangeret det sådan, så man kommer ind en dør og går ud af en anden dør. Og folk har været meget tålmodige, selvom køen var langsom. Men uanset det, så alle dem, der kom for at afgive deres stemme, har haft mulighed for at gøre det. Så det har været en god valgdag i dag. Eller 66,6% har deltaget til Inatsisartut-valget og til kommunalbestyrelsen. 2.248, og det er 65,1%. Og derudover så skal vi selvfølgelig medtælle eller inkludere brevstemmerne. Man ikke er færdig med at tælle endnu. Men der er omkring 200 brevstemmer, vi skal have med. Hvordan har dagen så været afviklet? Det har været en god dag. Og der har været stor tålmodighed hos vælgerne. Fordi det var jo kun dem, vælgerne selv, som fik lov til at komme ind, så alle mulige andre medfølgere og familiemedlemmer, de måtte vente udenfor. Så på den måde kan vi sige, at valghandlingen er blevet afviklet stille og roligt. Så der har ikke været de store udsving i de planer, vi havde lagt for dagen. Nu er der jo flere valg. Hvordan regner I med, at aften vil gå i løbet af optællingen? Jamen, vi tæller jo samtidig op af alle stemmer, der er blevet afgivet til kommunalbestyrelsen, til bygdebestyrelsen, til menighedsrådene, men også til Inatsisartut. Og vi har puttet... altså alle stemmerne er i kasser her, og så når man har talt dem op, bliver de smidt tilbage i den samme kasse igen. Men tak for, at du havde mulighed for at være med her. Og således kan vi komme videre fra Linda Jeremiasen i Ilulissat. Ingen tvivl om, at Linda skal vi høre videre fra i løbet af aftenen. Ja, det er sådan, det forholder sig. Vi har en spændende nyhed, som skal drøftes lidt. Som Lars Emil sagde, da vi startede, at der får vi tal fra et umiddelbart efter kl. 20.00. I dag der er det så anderledes. Der har vi ikke fået tal fra et endnu. Fordi du har stor erfaring. Hvordan vil du vurdere det her, Lars Emil Johansen? Et klokkeslæt er jo før os andre, så det er meget forunderligt. Der er ikke mange borgere i Dordomi, og der er ikke mange stemmer, der skal tælles op. De plejer ellers at være færdige på det tidspunkt. De kan jo gerne bruges som pejlemærke, hvordan resultaterne vil blive, hvis vi ser på 2018-valget. Fordelingen af stemmer. Hvor mange stemmer enkelte kandidater får. Det er gerne en pejlemærke. Sidst var valg i Dordomi. Dem, der blev valgt i hovedtal, dem, der fik flest personlige stemmer. Det var en pejlemærke. Jeg mener, at Niels Thomsen fik en masse stemmer, og så Olsvig, Listand, Hans Enoksen, Kim Kielsen, de opnåede var meget tydeligt ved optællingen ved et Dordomi, så det er meget forunderligt.
når man har været deltager i politikken i mange år. Det er første gang, jeg har oplevet, at der stadigvæk er en stemmested åben, efter at det burde være lukket. Jamen, alting viser, at valget her er meget usædvanligt. 4 forskellige valg, og midt i en coronapandemi. Jamen, jeg har lagt mærke til mange forskellige forhold. Også her i Nuuk. For eksempel i butikkerne i Nuuk, der har man kunnet brevstemme i adskillige dage. Lars Emil var inde på her lige før også, at det er meget forunderligt, at her da jeg var på vej hen til Inussivik klokken 18.30, der var alt for mange biler, der holdt i kø derhen, og der tænkte jeg, de når det slet ikke. Og man kunne se, at der var en lang ventekø. Og det er meget spændende, hvor længe vi får lov til at være her. Kan vi, og hvornår vi får valgresultaterne herfra nu. Hvad har du lagt mærke til, Rosenborg? Ja, her i valget, der er det altså. Der viser det sig, at coronaen har en stor indvirkning ved valgstederne, og der er mange, der har brevstemt. Men ved de forskellige valgsteder, ved udsendelserne, ved valgkampe, der er det et fåtal af borgere, der får lov til at være til stede. Og sådan nogle forskellige forhold, det har gjort deres indvirkning i valgkampen her. Ja, således. Her i aften, jamen det kommer til at forholde sig sådan i løbet af aftenen. Ved vores kontakt med kysten, der viste det sig, at forskellige former for forberedelser har været ført forskellige steder. Så den debat, der har foregået, kan den have indvirkning på valgdeltagelsen, Irene? At valgets status her i aften. Ja, det kan godt forholde sig sådan. Jamen, I hørte fra forskellige byer. Jamen, byerne ude i kysten, der kørte det åbenbart, som det skulle. Bortset fra et dårligt. Jeg ved ikke, at dørene stadigvæk er åbne i Nuuk, er meget forunderligt. Jamen, det kan godt være det, fordi vi har haft ganske dårligt vejr de sidste par dage her i byen. Men jeg tænker personligt, efter spisetid, jamen, der er nogen, der ville stemme efter aftensmaden. Måske mange har tænkt ligesom mig, jamen, skal jeg gå derop, mens der er et fåtal af mennesker? Jeg ved ikke, hvad det er, der er stedkommet den status her. Jamen, allerede klokken 9 i morges, der var der en kø. Klokken 9 i morges, da det åbnede. Jamen, der var allerede en lang kø af biler klokken 9 i morges. Jamen, sådan har det vist forholdt sig hele dagen. Så meget kort, Lars Emil. Jamen, det er også fordi, det kun er et afstemningssted i sådan en storby. Jeg håber ikke, det forholder sig sådan yderligere i fremtiden. Der burde være et stemmested i Ringerbut og inde i Nuussuaq og inde i Nuuk, således at der er rigeligt med steder at afstemme. Jamen, meget central. Jamen, det er jo en... Brevstemmerne, de afstemmer også. Vores medarbejder, Naja Møller, hvad sker der op ved afstemningsstedet? Eller jeg er i indrigsafdelingen. Jamen, det er sekretariatet for valgudvalget. Her ved valget, valgresultaterne, de bliver sendt herop til og bliver registreret her i sekretariatet. Og her står jeg sammen med sekretariatschef Marianne Petersen. I har travlt nu. Der er valgt til Inatsisartut, til kommunerne og bygderåd og minihis repræsentanter. Dem skal I til at modtage nu. Og valget er lige afsluttet. Kan vi allerede nu få et tal på omtrent, hvor mange der har stemt? Nej, vi har heller ikke tal på det.
De er lige lukket klokken 8, men vi har fået besked på, at i valgstedet som så i Nuuk, der er mange, der er i ventekø endnu. Så dem skal vi også have ventet på. Så jamen, når valgresultaterne bliver registreret her, hvornår kan vi så få tal på, hvem der bliver stemt ind i Inatsisartut og i kommunerne? Jamen, det er meget spændende. Som det viser, så er der en stor ventekø nu og vil stemme. Så det kan godt være, at vi får tallene senere end normalt. Du kan ikke sætte klokkeslæt på, kan du? Sidste gang, der var vi først færdige efter klokken 4 om natten ved sidste Inatsisartut-valg. Ja, vi skal nok vende tilbage her til i løbet af aftenen af og til. Jamen, da vi kom ind her, der var der altså stor tumult i sekretariatet her, og de har rigtig travlt. Og hun havde meget lidt tid til at tale med os, Marianne Petersen. Naja Møller, tak for dit indslag fra valgcentre, var jeg ved at sige. Og du skal vende tilbage i løbet af aftenen af og til. Tak. Jamen, det er allerede planen i forvejen, at kommunalvalg og bygdebestyrelse og menighedsråd. Men lige pludselig så støttede der sig et Inatsisartut-valg til. Lad os lige se tilbage på, hvad der afstedkom det Inatsisartut-valg lige pludselig. Demokratisk trådte ud af regeringen. Den opsplitning inden for Siumut internt er skyld i, at vi træder tilbage. Nunatta-Qitornai og Siumut vil fortsætte i deres koalition, oplyser formand for Naalakkersuisut. Arbejdet fortsætter ifølge koalitionsaftalen. Vi er et mindretalsregering, indtil formandskabet indkalder. Jamen, vi finder ikke, der er grund til yderligere samarbejde. Og Demokratisk trådte tilbage fra samarbejdet og stoppede samarbejdet. Kim Kielsen er formand for Naalakkersuisut. Siumuts nye formand vil gerne erstatte Naalakkersuisut-formand. Så derfor er han gået i forhandling med andre partier for at finde ud af, hvorvidt der kan etableres et nyt koalition. Og det er ikke lykkes. Vi er nu dertil. De har alle meldt. De kan ikke deltage i en ny koalition, så derfor så må mindretalsregeringen fortsætte, og det er afstedkommet så, at formanden for Naalakkersuisut må have ansvaret for at melde, hvordan han vil løse det problematik. Inatsisartut starter på tirsdag, og så må vi vente på tirsdag, hvad en udmelding vil blive fra formanden for Naalakkersuisut. Og da der så gik en uge. Efter en 4 timers debat under Inatsisartut-samlingen, så skete der, efter 4 timers debat, så skete der dette. Så siger formanden for Naalakkersuisut, ærede medlemmer, ansatte her i huset, lyttere og seere. Valgperioden slutter nu. Den sluttede utidigt af forskellige grunde. Men det på trods, så må vi skue fremad. For dagene, de er anderledes end dagene før. Vi må være forberedte her i landet for at skabe samlet, at arbejde i flok. Men det forholder sig ikke sådan. Det behøver ikke være sådan, at vi skal alle sammen være enige i den videre vej frem. Nogle gange så må vi altså finde et flertal og finde vejen frem. Og det er en pligt, vi har. Og det skal vi respektere. Det er jo demokrati. Afstemningen er nu slut, og der er 27, der har stemt for. Ingen har stemt imod, og ingen har stemt hverken for eller imod. Og det har
Og jeg kan meddele yderligere, at samtlige medlemmer i Inatsisartut er ankommet her i salen. Således at tredje behandlingen er slut, og forslaget bliver vedtaget. Således så er der udskrevet valg til Inatsisartut. Og således er mødet her i salen slut. Jeg ønsker jer det bedste. Mødet er hævet. Tak. Ja, og det var i indslaget her, der siger vi jo, at jamen, der viste der sig lige pludselig, at vi skal altså afholde valg både til kommunen og Inatsisartut. Den der dobbeltvalg lige pludselig, hvad kan det afstedkomme? Til at begynde med, så hørte vi jo, at i Sisimiut, Ilulissat og i Asiat, der er der i deres valg. Jamen, der er nogle af stederne, hvor der er flere, der har været til kommunalvalg end til Inatsisartut-valg, og omvendt de andre steder. Hvis de havde været adskilt, gav vi om resultatet kunne have været anderledes. Det kan også godt være, at det hen ad aftenen viser sig, at det har været til nytte, at vi har været til valg på alle disse valg. Hvordan kan du vurdere, Jebsen? Jamen, det må have været meget hektisk at være kandidat både til kommunalvalg og Inatsisartut. Som lytter og seer, så kan det også være lidt, så kan det skabe lidt tvivl. Vedkommende, hvad er det nu, han stiller op til valg til? Er det kommunalvalg eller Inatsisartut, eller begge dele? Men mange gange, så kan vi jo følge med i de sociale medier, for der er mange kandidater alt i alt til dette valg her. Lars Emil, der er mange, der stiller op til valg her. Der er mange kandidater, Lars Emil. Har det fyldt meget? Jeg mener, at det ikke... jeg synes ikke, det er optimalt, sådan et valg samtidig til Inatsisartut og kommunal- og bygdebestyrelse og menighedsråd. Jeg mener, at valget sker samtidig er meget ærgerligt. Så valgkampen til kommunalvalget har været meget uklart. Det har været meget, man har som vælger været meget forvirret, fordi det er jo også store kommuner oveni, og der er flere byer til valget. Og jeg mener, at kommunalbestyrelsen er vigtig i sig selv, og det er ikke en god ting, at den blev sådan trådt over fodet af Inatsisartut-valg. Er det første gang, at du oplever, at vi, ja, så at sige, vi har forskellige valg samtidig? Jamen, der har været til kommunalbestyrelsesvalg, er sket et par gange før. Men de blev jo splittet af ved etableringen af storkommunerne, og således at de har 2 års mellemrum, således at de kan være adskilte. Jamen, vi kommer altså til, jeg håber, at vi ændrer valgloven således med tanke på Inatsisartut. Jamen, det er jo altså mange kandidater, man skal holde styr på. Det er jo 3 forskellige papirer, man skal sætte kryds på og prøve at holde kontrol med. Det er ikke venligt over for vælgerne, sådan en opførsel. Hvis vi vender den over til kandidaterne, ja, jeg mener også, som Irene sagde, man bliver altså forvirret. Hvem stiller op til hvilket valg? Jeg lader også mærke til, som Rosa Ngor også sagde, procenterne er overhovedet ikke høje. Valgprocenten. Jamen, det kan også godt være, fordi brevstemmerne ikke er talt med på grund af corona. Jeg håber,
valgprocenten vil hæves, når valgstemmerne også bliver talt med, at vi når op til over 70%. Irina, hvis vi tænker på valgkampen her, hvorfor vi må vælgerne have blevet? Ligesom jeg nævnte her i forbindelse med at se på valgudsendelserne, og så lige se, jamen, at så kommer spørgsmålet, er det nu til, at det har noget med valg til Inatsisartut? Og nogle gange så bliver jeg sådan lidt forvirret over den situation, når man ser altså for dem, som måske har det der med dobbeltkandidat, så kan det så måske være, at så ser vi mange gange og ofte nogle af de kandidater, som er med, og så hører vi ikke, hvad det er for et valgprogram, som de har. Og på den måde, så går vi glip af nogle af disse kandidater. Med tanke på kandidaterne her i forbindelse med kommunerne og Inatsisartut, altså til trods for, at man måske er kandidat til kommunalbestyrelsen, og så pludselig så er det du. Jamen altså, det kan virke forvirrende. Hvem er det nu, der er i gang, og hvilket parti er det, der er nu på? Og nogle gange, så kan den situation være, at det så måske pludselig, at det kommer til at tale om nogle kommunale anliggender, og på den anden side også omkring Inatsisartut-anliggender. Så det kan jo så være, at der på den måde også kan være forvirrende for nogle af dem, at man ligesom skal tage de to ting. Altså Rosenborg. Altså, hvordan bemærkede du det der med den dobbeltsidige valg? Altså her i forbindelse med omkring, jeg kan godt mærke, at det er et valg til to forskellige. Da jeg så har jeg så underløgt omkring om de forskellige valgprogrammer, og for at sprede deres valgprogram, jamen så de politiske budskaber. Men altså så er det selvfølgelig også mange af dem, som måske ikke er kommet med. Og så har de så også benyttet de sociale medier, altså ikke kun i Facebook, men altså så er det jo så andre medier, som de har benyttet. Altså så er det for eksempel i TikTok, som er med de unges, og den er meget, altså de forskellige platforme omkring de sociale medier, hvorledes de så kan benyttes. Jamen det ser jo ud til, at de er ved at lære det. Altså det må jo så bare en opvarmning, som vi nu har. Vi kommer til at have forskellige gæster. Og du har en gæst, og det er sandt, og jeg har en gæst. Og det er jo så, det er formand Nader Genius, som er der. Nader, omkring hvad er det for et valgprogram, som I har bemærket? Altså, jeg har bemærket, at der i forbindelse med valgmøderne ganske lidt, at omkring, når man tænker på vores medier, omkring man begyndte at tale mere omkring kunstnere og eksempelvis Filminstituttet, som man tager med. Og det er jo så nogle af de ting, som vi så også kommer frem med, og det begyndte også at tale om det i kulturen. Og det kunne selvfølgelig have været godt, hvis vi kunne have talt mere omkring disse emner. Altså, det har altså ikke så meget omkring jeres medier. Altså, eksempelvis omkring, det er jo så fiskeri. Det har jo så ikke så måske så meget omkring vores medier. Men altså, det er jo selvfølgelig også noget, som vi for os som filmskabere og som skuespillere, er jo måske nogle ting, som man kan tage op. Altså, det er jo ikke kun dem, som er skuespillere, men altså, vi tager jo nogle forskellige emner, som kan tages op i, og er forskellige problemer. Eksempelvis omkring det der med, at I som er skabere med film og lignende, altså, hvordan har I det der med, at man kan leve af det nye medie, som I er begyndt at benytte jer af?
Altså eksempelvis det der med, at så er det jo noget omkring det der med musik fra Ebes side, og så også det der med filmskabere og kunstnere og de forskellige ting. Altså vi har jo sat os det som et mål, at det skal være et erhverv, at det ikke bare er noget, som er ved siden af. Altså også fordi, at der er efterhånden mange, som lever af kunsten. Og det er jo det der med, at ofte så er det jo det, som i gamle dage, hvor man så det som, at det er noget ved siden af ens første job. Men mange andre altså, har efterhånden også en højere uddannelse. Og er det realistisk for jer her i forbindelse med, hvordan I kan lave af det? Jamen altså, hvis vi skal se det med vores øjne, så er det jo det, at de har nogle ting. Nu røg der noget. Teknisk uheld. Altså, vi har et teknisk uheld. Ja, okay. Ja. Altså det er jo selvfølgelig det, så nu er det jo sådan, vi gerne vil have, at man ser mere på vores medie. Og altså, nu har man så godkendt Kunstfonden, og der er jo det der med finansieringen, som måske er, hvad håber I på omkring Kunstfondens realisering? Altså Kunstfonden er jo således, den er godkendt, men altså lige for, nu er det jo således, at man har taget det inden for kulturmidlerne, altså de har taget dem altså omkring administrationen af fonden er jo så, at man har overført det fra den ene pulje til den anden, og det har også, altså det er jo meget vigtigt, at man også fuldt ud også støtter omkring det. Og vi håber jo selvfølgelig også, at det nye, som kommer til at sidde, som også vil komme. Jamen altså, hvad tænker I på at arbejde jer hen imod? Altså efter valget? Altså, når de kommende koalition kommer til, så håber vi jo på, at vi får et møde så hurtigt som muligt, således at vi har, altså for nogle af de kandidater har vi selvfølgelig også bragt nogle af vores mål. Altså ganske kort, hvad ønsker I fra jeres side omkring jeres organisation? Altså med tanke på økonomien, eksempelvis i forskellige ting, som turisme. Jamen altså, så hvis det er således, at vi sådan skal få det til op at stå, jamen så skal man medtage eksempelvis som kunstnerne, også fordi at man også skal tage de forskellige identitet med, således at vi kan nå disse mål på en god måde, således at vi kan gøre det. Ja, Nella Genius, mange tak fordi at du har været med, og jeg håber, at du fortsat får en god aften. Ja, vi siger tak. Og til seerne, hvis vi nu lige ser på det, så skal vi lige forklare det lidt. Altså, den store skærm, som vi har, altså det betyder, det vil sige, altså det vi er begyndt at kunne have den mulighed for at kunne styre de tal, som kommer frem til os. Og nu så kommer jeg til at trykke på noget, eksempelvis til kommunen, og så kan man se, at der er kommunen rammer som så. Og så er der kommunen, ja. Og det kan vi jo så se over billedet af kommunen Kujatland. Og når så de forskellige tal begynder at komme ind, så vil det så ganske kort, vi er begyndt at have den mulighed for at kunne vise de her tal i skærmen, således at også dem, som får flest personlige valg, også kan ses. Altså når vi går videre til vores gæster her,
Altså med Nadars kommentarer, er det nogle ting, som man kan genkende? Altså det er jo således, at man har talt omkring kulturen, er begyndt at fylde mere. Altså det er jo altså det der med, at der måske ikke har været så stor plads omkring kulturen på grund af covid-19-situationen. Så jo, altså vi kan godt se genkende på nogle af disse forhold. Altså er der nogle ting, som Nadar også har nævnt, er det noget, som du kan genkende? Altså politikerne kan love utrolig mange ting, og vi har så også set, at der her i forbindelse med valgkamp, det her, hvor nogle af politikerne er begyndt at love en masse ting. Jo, altså når der kommer et spørgsmål, og så siger de, jamen vi vil realisere det. Så det bliver ganske spændende, at når valget er færdigt, og vi ved jo så, at de kan ikke realisere dem alle sammen, men altså der skal jo så en prioritering i forbindelse med det. Og så håber jeg så også, at det også vil komme hjem. Altså Lars Emil, er det nogle ting, som du kan genkende, Lars Emil, omkring disse spørgsmål? Altså, man har ikke haft plads til kulturen i forbindelse med valgkampe. Altså, de har været usynlige. Og når man så også tænker på valgkamp her, så er det jo mange forskellige forhold, som man nævnt. Og blandt andet er også omkring det der med, at man så også i forbindelse med, at man også har begrænset altså deltagelse til valgkampene der. Altså ud af det, som jeg kan huske. Jeg synes, at det virker lidt mere dødt. Altså ikke kun altså det med den politiske debat har jo måske været lidt flad. Altså hvor debatten har været ganske fort, og der har så ganske været få spørgsmål, og så ikke mere. Altså på den måde, så har man altså ikke rigtig haft en debat i gang. Altså det kunne så blandt andet omkring det der med, at der skal være mere plads til kulturen. Altså i forhold til det, som Nadar også har nævnt, altså de her forskellige ting, som man kan tage i kulturen som noget, man kan leve af. Altså deres organisation kommer med nogle meldinger. Altså selvfølgelig er der jo selvfølgelig også nogle krav, der skal være i forhold til disse ting. At der i forbindelse med finansloven skal man jo så også tage med. Altså man bør også tage det med i betragtning i finansloven. Fordi når man tænker på i Danmark, så er det jo således, at så er det kun Rasmus Lyberth alene, som fra Grønland kan ses som en, som lever af kulturen. Men derudover, så er der jo mange andre kulturpersonligheder, som egentlig burde have en god plads på den måde. Og det er jo noget, som man så også kan debattere. At man så på den måde også kan slutte op omkring kulturen, således at man kan bruge det som en levevej. Jamen altså det, som Nadar har nævnt, er det noget, du mener, det kan være passende over? Jamen altså, når man ser på legaterne, altså fra kunstnernes side, jamen så har man jo ikke ændret meget på de forhold, som de har levet der i forhold til de ansøgninger, som man sendt. Jamen altså der har man så ikke, altså de har så kun fået tildelt nogle midler, så derfor så er det jo ganske godt, at vi har fået den fond. Jamen altså, jeg ved, at Nadar har nogle interessante ting, som de har arbejdet med, og vi har altså, de har jo gjort det, altså, de har jo lavet sådan et lysshow op på bjerget, og kulturen er jo vigtig, og når vi skal være glade, jamen, så tænker vi på musik. Jamen, skal vi gøre nogle ting? Jamen, så fylder de jo faktisk utrolig meget i forbindelse med kulturlivet. Og derfor så, altså, vi kan ikke bare love dem nogle ting, men vi bliver nødt til at handle på nogle af disse ting, som de kan gøre. Altså, vi bliver nødt til at drøfte nogle af disse ting og realisere dem. Nu skal vi have et indslag. Man har opfordret fra myndighedernes side til at brevstemme i god tid, og det er derfor, vi oplever, at der er så mange brevstemmer som aldrig før. Lad os lige se det her indslag. Altså normalt så ser det jo sådan ud, når vi går til valg.
lige så vel som partierne også forsamles rundt omkring uden for valgstederne. Men på grund af coronapandemien, så måtte vi være forsigtige ved valghandlingen. I dag har der forud for valgdagen været rigtig mange, der har afgivet deres stemme via brevstemmer, og det kunne jo så lade sig gøre i Brugsen og i specifikt i Ringerbund. Jamen, jeg brevstemmer, så jeg kan overholde min demokratiske pligt. Jamen, hvad betyder det for dig, at du har den mulighed? Jamen, det er jeg rigtig glad for, fordi der både er valg til kommunalbestyrelserne, til bygdebestyrelserne, til menighedsrådene og til Inatsisartut. Og jeg regner med, at der på selve valgdagen vil være tonsvis af mennesker. Så derfor så brevstemmer jeg. Selvom der ikke har været særlig meget musik rundt omkring uden for valgstederne i dag, så er der dog en del glædelige ting at fortælle. Jamen her, der er det mine udfyldte papirer her. Og jeg skal jo selvfølgelig bevise, at jeg er mig. Så det er spændende at afgive stemme via brevstemme. Der er rigtig meget, der skal udfyldes. Så det er en lidt mærkelig at afgive stemme i Brugsen, men sådan er det. Altså kommunerne har jo ud over selvstyret også opfordret til at afgive brevstemmer. Jamen, det er sjovt, at der er så mange, der brevstemmer denne her gang. Jeg har også benyttet mig af det at kunne brevstemme i god tid. Altså, det er jo coronapandemien, som er skyld i, at vi gør tingene anderledes. Hvad betyder det her ændrede forhold? Altså, uanset hvad, så er jeg rigtig glad for at kunne benytte mig af min demokratiske rettighed og pligt til at afgive stemme via brevstemme. Hvordan er du blevet rådgivet? Jamen, det har været fin rådgivning, jeg har fået. Altså, som sagt er der jo valg til 4 forskellige fora. Bygdebestyrelsesvalget gælder selvfølgelig kun for bygdebefolkningen, men de ansatte har jo også travlt med andre ting. Jamen, der er jo også folk, der ringer for at fortælle, at de ikke kan komme frem til valgstedet på dagen, så ringer de i forvejen og hører, om de kan afgive stemme via brevstemmer. Det er som regel ældre mennesker, svært dårligt gående og borgere med handicap. Så vi har jo selvfølgelig været interesseret i at modtage så mange brevstemmer som overhovedet muligt på grund af coronasituationen. Således at vi ikke afholder folk fra at udvise deres interesse og udføre deres pligt. Og selvfølgelig er der spænding hos folk, der har afgivet stemme via brevstemmer. Altså, jeg håber, der kommer forandringer. Når jeg tænker på, hvordan den sidste valgperiode er gået, så håber jeg, at der kommer nye toner over hele linjen. Og således har vi haft det her indslag, der handler om folk, der har afgivet deres stemme via brevstemmemuligheden. Irene, hvad betyder det, at man kan afgive stemme via brevstemmemuligheden? Altså, corona har jo haft en stor indflydelse, selvom vi ikke har nogen coronatilfælde i Grønland i øjeblikket. Men så har der jo selvfølgelig været opfordringer til, at man skulle bruge mundbind, når man skulle op og afgive stemme. Men som Lars Emil også var inde på,
måske skal man overveje i forhold til, at vi kun har én stor valgkreds til Inatsisartut. Der kan jo være borgere, ældre for eksempel, som ikke ønsker at blande sig med mange andre mennesker. Jeg ved godt, at det har været muligt at afgive stemme som brevstemme i forretningerne, men uanset hvad, så må vi for fremtiden overveje, hvilke andre måder vi også kan gennemføre valghandlinger på. Altså Anna Wangenheim, som var naalakkersuisoq for sundhedsområdet, da coronaen brød ud. Og det blev jo så vigtigt, eller interessant at se, om det har haft nogen indflydelse på valget af Anna Wangenheim. Fordi hun har modtaget så mange roser og fået masser af klap på skulderen for den måde, hun har håndteret coronasituationen på i begyndelsen. Rosa Nguak. Isak Stock var inde på, at han holdt op, at han fulgte med via Facebook. Det der med at følge med på Facebook, hvordan er det? Jamen uanset hvad, så gavner det jo alle mennesker, som bruger Facebook, og vi skal huske på, at op mod 70% af den grønlandske befolkning har en Facebook-profil, og på den måde så har de let adgang til de forskellige kandidater og partiers programmer. Ligesåvel som man selvfølgelig skal se mellem fingrene på, hvad der er skidt og hvad der er godt i forhold til rigtigheden og oprigtigheden af de forskellige udmeldinger, der kommer. Det handler om, at man skal have en kritisk distance, når man er Facebook-profilbruger. Fordi uanset hvad, så kan kandidaterne jo komme langt med at love til højre og venstre via deres Facebook-profiler. Det kan også være, at de måske kommer med urigtige oplysninger. Så derfor pas på med, hvad I sætter jeres lid til. Men uanset hvad, så handler det om, at man som Facebook-bruger kan udbrede sig på en helt anden måde end dem, der ikke har. Men vi oplever også, at der kan være udfald og negative angreb mod Facebook-skriverne. Så derfor så synes jeg også, at man skal bruge Facebook med omtanke, også i forhold til de informationer, man får derfra. Med hensyn til Anna Wangenheim, så blev hun jo naalakkersuisoq medlem der i marts måned sidste år, hvor hun også kom frem med forskellige taloplysninger, og hun har været rolig og fattet mange gange, når hun stod frem og skulle informere befolkningen. Så derfor bliver det spændende at se, om det har haft nogen effekt på det valg, hun får i dag. Lars Emil? Måske er det første gang, vi oplever, at man kan afgive sin stemme i en butik. Det er jo en helt andet, stemning og situation, man oplever. Hvad mener du? Jamen selvfølgelig er det i orden, at man har givet mulighed for at afgive brevstemme via butikkerne. Men vi skal huske på, at det er en højtidelig dag. Det er jo demokratiets højborg, når vi har valgdage, og det er ikke sikkert, at man føler det, når man står i Brugsen og udfylder en masse forskellige papirer. Men det har jo været en mulighed. Så derfor tænker jeg, at måske skal vi have flere valgsteder, for eksempel i Nuuk, som er så stor. I Nuuk er der mulighed for måske også at bruge forsamlingshuset ud over sportshallen, og man kunne have et valgsted i, Nuussuaq, og også et i Ringerikbund. Men selvfølgelig har det været dejligt, at man har kunnet afgive brevstemmer, og vi skal også overveje muligheden, eller hvad det betyder, når man har flere valg på samme dag. Altså, hvad har I måttet gøre for at tilpasse jeres situationen? Hvad har du gjort? Jamen, jeg prøvede at vælge et tidspunkt, hvor jeg mente, at der ikke skulle være så mange mennesker. Men jeg sad faktisk i bilkø ret længe på en ganske kort vej, og det var selvfølgelig hyggeligt, at man kunne hilse på vælgerne og andre, som var rundt og give bolsjer til det bilkøventende
vælgere. Så selvfølgelig har der også været noget underholdning, det må man jo sige. Hvis det havde været dårligere vejr, hvis det havde været regnvejr for eksempel, jamen så havde vi nok set andre udfordringer. Da jeg var på vej op til KNR TV ved 7:30-tiden, jamen der var der en bilkø så lang, og vi kørte i sneglefart, og det tog ret lang tid at komme helt frem. Og der så vi jo biler, der stadigvæk var på vej op mod valgstedet, og det var jo utroligt altså, at man ikke har kunnet overholde lukketiden kl. 20.00, men man stadigvæk holder åben. Rosangur Rossen, hvordan har du måttet tilpasse dig dagen? Jamen, jeg var oppe i butikken bare for at prøve at afgive min brevstemme i en butik. Det tog rigtig lang tid, fordi man skulle udfylde en masse forskellige formularer. Og jeg stod jo med vintertøjet på og med alt det, jeg havde handlet i mine poser. Så jeg stod i 15 minutters tid, lige så vel som andre også måtte vente længe for at blive færdige. Og det er jo 3 kuverter, man skal putte sine forskellige brevstemmer og formularer ned i. Så man kunne selvfølgelig godt blive lidt forvirret, men nu har jeg prøvet det. Irene? Altså, jeg elsker jo at lytte til debatterne, valgdebatter, og jeg plejer at komme frem til stederne, men denne her gang, der har jeg lyttet og set på hjemmefra via tv og radio, og jeg har også fulgt med på dem, der har live-transmitteret deres vælgermøder. Altså, jeg har også bemærket, at der var en rigtig mange mennesker, og der var mange, som tog selfies for ligesom at bevise, at nu har jeg været op og afgive min stemme. Og noget nyt er jo, at de har mundbind på alle sammen, så det var også et nyt syn, så at sige. Vi har også gæster i studiet. Andreas Brandt har 2 siddende der. Yes. I studiet har vi 2 gæster. Altså, de var jo gamle kammerater, kan vi sige. Det har vi jo set i forskellige sociale medier, at de er. Jeg har haft jer som gæster før. Altså, hvordan går jeres kammeratskab? Jamen, det bliver værre og værre. Vi har jo spist sammen her til aften, for ligesom at afslutte den valgperiode, vi lige har overstået. Lige så vel som vi også er blevet færdige med valgkampen. Og altså, min gode ven, min gifar, min hjælper, han er en rigtig god kok. Så han får ikke løn for at lave mad til mig i aften. Altså, du er formand for dit Nalerak-parti. Hvorfor har du ikke spist sammen med dine partikammerater? Jamen, jeg blev inviteret til at komme på tv, så jeg valgte så at lave mad derhjemme og inviterede min kammerat her til at spise sammen med mig, fordi vi skulle herud bagefter. Vi spiste rensdyr og hjerter med lækker sovs, og det var et dejligt måltid. Og jeg havde besluttet på forhånd, at vi ikke skulle drikke vin, fordi min kammerat han bliver lidt sur i mælet, når han drikker vin, så jeg valgte, at vi kun skulle drikke sodavand. Hvornår blev I kammerater egentlig, I 2? I kommer fra hver sit parti. Så vidt jeg husker, så var det vist i 2007, da jeg blev medlem af Inatsisartut, mens Hans Enoksen var formand for Naalakkersuisut. Og det var der gang, jeg mødte ham første gang. Selvfølgelig havde vi mødtes tidligere i andre politiske sammenhænge, men det var en speciel aften, hvor vi ligesom startede vores kammeratskab. Men altså, det ser ud som om, at vi bliver mere og mere fjender efterhånden, som vi nærmer os resultatet af valget. Jamen, Hans Enoksen, selvom du er gammel kendt politiker på landsplan, så er der jo også noget almindeligt menneskeligt over dig.
Ja, men det, du har ret. Som politiker, så kan det være meget hårdt, og det kan være tungt. Og derfor er det vigtigt, at man også styrker hinanden mentalt. Da jeg mødte min kammerat Aqalok, der var han en glad dreng. Så jeg har aldrig været generet over for ham. Og vi begyndte så også at spise sammen i ny og næ, og på den måde så har det styrket vores kammeratskab gennem årene. Og nogle gange så drøfter vi også og diskuterer vi i telefonen. Så selvfølgelig kan det være anstrengende, men det er også hyggeligt. Hans, du har hustru, og Aqaluk, du har en partner også. Hvad siger jeres partner og kærester og koner til, at I er to fra vidt forskellige partier, der er så gode kammerater? Altså, jeg bor jo i Nuuk, og min partner bor i Narsarsuaq. Og Hans Enoksen, han er også tit i Nuuk selvfølgelig, mens hans kone er i Itilleq. Men selvfølgelig så, når vi mødes, så hilser man på hinanden, som om man er gamle venner. Og det samme gør vores børn. De skeler ikke på, hvilket politisk partifarve man har. Altså, min datter, som endnu ikke er valgbar, har jo ellers lovet, at hun ville sætte sin stemme på Hans Enoksen, fordi hun synes, han er sådan en hyggelig onkel. Og på den måde, så kan jeg godt forstå Aqaluks datter, fordi hende støtter jeg op, og jeg er enig med hende og rotter mig sammen med hende, så vi kan stå sammen imod de andre. Men jo, det er dejligt. Altså, du er jo en garvet politiker efterhånden. Du har været i politik i mange år, og Aqaluk, du har været politiker i 14 år efterhånden. Påvirker I hinanden i jeres politiske standpunkter med jeres kammeratskab? Altså, nogle gange så kan vi jo godt være stride over for hinanden, og for eksempel en enkelt gang, da vi holdt møde i et Inatsisartut-udvalg, der var vi dybt uenige om en enkelt ting. Og når han sagde noget, så kiggede alle udvalgsmedlemmer på Hans, og når Aqaluk fik ordet, så kiggede alle sammen på mig. Og det er jo et tegn på, at man godt kan være venner og kammerater, selvom man er vildt uenige i det politiske programmer, man har. Så selvom vi kan have uenigheder i udvalgene, jamen så er vi jo stadigvæk kammerater, når vi går ud og forsoner os med hinanden. Og nogle gange ude på gangene, så skal vi jo selvfølgelig altid gøre noget for at skjule vores, hvad skal vi kalde det, det, at vi kan være uenige, men også være gode venner. Hans, selvfølgelig påvirker vi hinanden som mennesker, lige så vel som vi også giver plads til, at vi kan være uenige på mange ting. Og det oplever man jo alle steder, også inden for politik, og især inden for politik, men også andre steder. Men altså, vi ændrer ikke på vores kammeratskab på grund af vores holdninger. Min ven her er jo en ung mand, og han ønsker jo også at bruge sine unge kræfter på at angribe og gøre ved verbalt, så det kan jeg ikke fortænke ham i. Altså, det ser ud til, at folk, der bruger sociale medier, er rigtig glade for, at de har dette kammeratskab. Altså, oplever I, at andre politikere, der kan være så fjern fra hinanden politisk, kan være kammerater? Jeg har ligesom ikke rigtig set nogen andre, der kunne være kammerater på den måde. Selvfølgelig er der venskaber rundt omkring på tværs af partiskellene. Men altså, vi har jo ligesom fundet hinanden på en anden måde. Altså, vi driller hinanden. Og vi kan finde ud af at være sammen. Og derfor så synes jeg, at det er vigtigt også at sige, at når man arbejder i det politiske, så kan det være meget tungt, og især være uenige. Så derfor er det vigtigt, at man ligesom kan lette stemningerne
Og det går jo heller ikke ud på at skælde hinanden ud for de holdninger og meninger, man har. Tværtimod, så skal man jo give plads til, at man redeligt og uden at blive skudt noget i skoene, kan fastholde sin holdning, og at man får respekt fra den anden side. Hans? Ja, det at vi er så gode venner, så påvirker det selvfølgelig også andre folkevalgte i Inatsisartut. Fordi vi viser jo, at vi kan have de strideste og være dybt uenige i det politiske, og så kan vi jo så sludre sammen og drikke kaffe sammen i pauserne. Og så på den måde, så er det altså noget, som giver os alle sammen fornyet energi, og det giver os mere styrke til at være den, vi er. Så det handler om at både at kunne have et nærhedsprincip og alligevel fastholde sin holdning. I har jo erfarne politikere begge to. Selvfølgelig er I forskellige. Hans, du sagde, at du har været medlem af menighedsrådene, men det har Aqalwaq ikke. Ja, og jeg har heller ikke stillet op til menighedsrådene. Jeg er i den politiske verden, jeg er politisk menneske, og det er måske det, der adskiller mig fra Hans. Altså, Hans er lidt tættere på menighederne i forhold til mig, og selvom at jeg har familiemedlemmer, som er religiøse, men jeg er ikke sådan dybt religiøs i dag. Og jeg går heller ikke så meget til de forskellige religiøse handlinger. Men lad nu Hans tage sig af det, så tager jeg ham af mit. Altså, I siger, at I også kan være uenige, både i Inatsisartut-møderne, men også i udvalgene. Men nu har vælgerne for eksempel sagt, at der er for meget uenighed fra talerstolen i Inatsisartut. Hvordan er det, når I ligesom har været dybt uenige og diskuteret med høje bølger? Hvad siger jeres følelser så bagefter i forhold til at kunne se hinanden i øjnene? Altså det, der er mærkbart, det er jo for eksempel, når Inatsisartut er nyt, hvor man først skal føle hinanden lidt på tænderne. Og selvfølgelig er det også noget, som ligger os meget på sinde, når vi er folkevalgte, nemlig Grønlands ve og vel og den udvikling, vi ønsker. Altså, vi kan jo godt mærke, at der måske er nogen, som har svært ved at se ud over deres egne holdninger, men vi får alligevel også nogle velmenende nik fra de andre på grund af vores kammeratskab. Altså, jeg vil aldrig nogensinde stå og sige noget, som jeg ikke mener. Så derfor så er jeg tro imod min egen tro og mit parti og det program, vi har. Og det kan selvfølgelig afføde nogle kraftige diskussioner og debatter, men jeg har ikke ændret mig synderligt på det felt. Det, jeg synes, der er vigtigt at skulle overvinde, eller lade det blive overstrålet af, det er nemlig respekten for hinanden. Aqalwaq. Altså, man var jo lidt inde på det under valgkampen i forhold til mobning og drillerier, som vi oplever. Og nogen synes jo, at det kan være, at det ikke er. Altså, drillerier kan jo også være sundt, så længe det ikke gør ondt på nogen. Og det er jo også, altså den tone, man har, er jo også noget folkevalgte skal have for øje. Altså, vi skal huske på, at når politikerne er uenige, så kan det jo brede sig til befolkningen. Men altså, der er jo altså også nogen, som måske har en lidt anden holdning, men som vælger at tie stille frem for at ligesom åbne en ny diskussion eller en ny uenighed. Så uanset hvad,
Som folkevalgt, så er det altså vigtigt, at man kan lytte til de andre og ikke være lukket, men være åben. Og det synes jeg er et rigtig sundt tegn for samfundet. Hans, jeg kan ikke forestille mig, at jeg skulle sidde bare og nikke og sige ja i politik. Nej, det kan slet ikke lade sig gøre. Dem, jeg vil forsvare og arbejde for, dem vil jeg tale højt om. Og vi ved jo også, at der rundt omkring i politik er den samme situation. Hvad skal I aften, når I går fra tv her? Jeg skal lige op i mit bolig. Jeg skal lige vaske op efter vores aftensmad. Og så vil vi følge med resten af aftenen, og vi glæder os og er forventningsfulde i forhold til et samlet landsresultat. Jeg skal over til Inuit Ataqatigiits samlingssted. Jeg skal ligesom Hans lige hjem først, og så skal jeg hen til vores valgsted. Det har jo været en travl tid, så uanset hvad, så skal vi jo slappe lidt af her. Og selvfølgelig vil jeg holde øje med valgaften her, og jeg ser med spænding frem til landsresultatet. Og jeg glæder mig over, at vi i det hele taget har demokratiske rettigheder. Hans, jeg håber ikke, at min kammerat, sindsstemning vil komme ud for mange bølgegangen, og at han ikke bliver forsløret i tankegangen. Altså, når han så siger, at jeg skal med ud og ryge sammen med ham, jamen så forsøger han at lokke mig ud på de værste ting. Men hvad? Ja, nu skal vi så have et lille musikalsk, indslag, og den hedder Ikingutika, mine venner.
Angestelleromo, Kimetse, Hikimutitarisat, Utet, Piderama, Ungasisumon. Angestelleromo, Kimetse, Hikimutitarisat, Utet, Piderama, Ungasisumon. Således. Inadarin kumbut isibarang inususu nuisakadunerang unuaman kumbut sasyungang inokang nerari narunakang Imani kedua unta nederasabo Imani kedua unta nederasusa Umbadi
Nugar og Marti. Det var fornøjeligt. Vi hører igen fra dem i løbet af aftenen. De har yderligere at spille hen ad aftenen. Og når Naja Møller er i Siumuts valgcenter, faktisk. Hvad sker der i Siumuts valgcenter, Naja? I Siumuts valgcenter, der er støtterne til Siumut. Jamen, der er liv og glade dage. Men de kandidaterne er ikke at se. Vi kan kun se kommunalvalgskandidater her iblandt de tilstedeværende. Formanden er ikke at finde her iblandt. Der er omtrent 30 mennesker til stede. Jeg står her sammen med Jens Søder Poulsen, sekretariatschef for Siumut. Fungerende, altså. Hvordan skal aftenen foregå her? Aftenen her i, så vil støtterne til Siumut have en glædelig aften her. Og vi følger med på storskærmen, som I kan se bagved mig. Så vil vi altså følge med i de tal, der kommer ind i løbet af aftenen. Og vi ansatte, vi har 4 ansatte faktisk, der, administrerer de indkommende tal og registrerer dem. Hvem er jeres musikanter i aften? Det er Susa, der spiller for os i aften. Vi regner med, at de starter omkring 9:30. Hvor er jeres formand? Formanden er sammen med sin familie i hjemmet lige nu. De kommer lidt senere hen ad aftenen, som også næstformanden også vil indfinde sig lidt senere hen i aften, når de lige har fulgt med på tv derhjemmefra. Jamen, valgstederne lukker kl. 20.00 på landsplan i aften. Jamen, hvad regner Siumut med af resultat af valget her? Jamen, vi har forhåbninger selvfølgelig. Og efter hvad vi har hørt fra Nordgrønland og fra Sydgrønland, at tallene, vi har ikke tallene eksakt, men dem vi har haft kontakt med, de lyder fortrøstningsfulde. Jens Søder Poulsen talte jeg med her i Siumuts valgcenter. I Kador. De har en antalsmæssig begrænsning på 100 personer, så derfor der bliver snart fyldt her. De når snart til grænsen. Og vi vender tilbage her til Sienhen. Og vi takker også Naja. Vi har også gæster her i studiet. Værsgo, Bigge. Vores gæst er Cecilia Marie Jacobsen, 37 år gammel. Værsgo. Eller velkommen til. Cecilia Marie, det er din første valgkamp. Hvordan føles det at være nyfin, valgkompetent? Jamen, det er altså en dejlig fornemmelse. Altså, jamen, i vores valgtur fra Ilulissat helt ned til Sydgrønland, jamen, det var en uforglemmelig oplevelse. Da du stillede op for første gang, hvilke tanker gik igennem dig? Jamen, mine tanker har selvfølgelig fra grunden til, at jeg tog en beslutning, dengang da jeg stillede op, eller da jeg blev medlem af bestyrelsen for Samarbejdspartiet, der havde jeg ikke forestillet mig, at jeg skulle stille op til politisk valg. Men efter hvad jeg kunne høre, så omkring jeg besluttede mig lige pludselig for, at næste gang, så fortalte jeg formanden, at jeg Chili, vores formand, at jeg stiller op næste gang. Og dagen efter, så gik demokratiet fra koalitionen. Jamen, det var skæbnen. Jamen, du var på valgturné. Jamen, det var meget en sjov oplevelse. Vi startede i Ilulissat om aftenen, da vi skulle stille op til vælgermøde om aftenen. Der var jeg ude og gå tur i Ilulissat og oplevede Nordgrønland. Jamen, det var første gang, jeg nogensinde havde været så
højt nordpå. Det var en oplevelse, der er værd at huske. Og valgkampene, vælgermøderne, hvordan følte du det? Var der lampefeber? Jamen selvfølgelig var jeg da spændt fra starten af. Jeg var meget spændt. Jeg var edderspændt. Jamen, jeg var bange for, at jeg skulle tage forkerte ord i munden. Det var jeg lidt bange for, men selvfølgelig efterhånden, som turen skred fremad, så følte jeg, jeg fik opbygget en styrke og følte, at jeg fik mere selvtillid i mine ord. Jamen, i jeres valgturné, der har du også mødt mange mennesker uden tvivl. Hvordan reagerer folk på dig? Jamen, det er dejlige reaktioner, jeg har indhøstet på turen. Jamen, der var nogen, der ville have selfie sammen med mig, og jamen, det var en glædelig oplevelse. Der er mange, der stiller op og samtaler med mig omkring deres personlige problemer til dels. Således at jeg føler, at jeg får værktøj til mit videre arbejde. Når man er til valgkamp, dem, der stiller spørgsmål, dem skal I jo være forberedte på. Hvordan føles det at skal være forberedt og skulle være på forkant med? I starten i Ilulissat, jamen, da der blev stillet spørgsmål, der skete der noget, jeg ikke havde regnet med. Der blev der stillet spørgsmål omkring fiskeriforhold og sælskind. Da vi nåede til spørgsmålen, jamen, der vendte jeg til min barndom faktisk, og jeg blev berørt. Berørt var jeg ved at sige, følelsesmæssigt berørt på baggrund af de følelser, jeg havde med i lasten. Men efter at vælgermødet var over, og at jeg så vendte en tur op i hovedet, så fik jeg det på plads. Den der med at være i stand til at kunne stille sig op til en valgkamp, en debat. Hvad er det for en følelse, man har, når man skal være på mærkerne deroppe ved talerstolen? Jamen, det var en særlig oplevelse for mig. Når der var valgkamp, jamen, så havde jeg gerne mine egne meninger om dem, der stiller sig op i en valgkamp til vælgermøder. Jamen nu, hvor jeg kan stå oppe sammen med dem, så er det altså en dejlig følelse. Valget i dag er jo særligt på mange måder. Der er valg til Inatsisartut og kommunerne. Hvis vi lige går derover, hvordan har du brugt dagen i dag? Jamen, min dag har jeg brugt i fred og ro. Klokken over 9 i morges, der gik mig og min samlever op til valgurnerne. Så bagefter så tog jeg hjem og ventede på, at vejret skulle klare op, fordi det var så vådt. Og så efter et møde med vores sekretærer, og efter en kaffepause med dem, jamen så besluttede jeg, at jeg bliver lige sammen med børnene, fordi vi har ikke en container stillet op uden for Inusivik. Hvad er dine planer for resten af aftenen? Når jeg går herfra, så går jeg over til Blok 9 festesal, over til mine partikammerater. Jeg glæder mig, fordi valget blev udskrevet i hui og hej, så har vi haft travlt lige siden dengang og skulle følge med i løsningen af vores opgave. Jamen, så er vi nået frem til i dag. Cecilia Jacobsen, tak fordi du gad at komme og besøge os. Kan I få en god aften også? Jeg siger også mange tak. Jamen, nu skal vi også lige have en kontakt med Andreas. Er ved Inusivik valgstedet. Hvordan er status op ved valgstedet? Optællingen, Andreas? Ja, nu. Valgstedet er langt om længe lukket. Nu. 2059, så har valglederen, den sidste, der stemte. Jamen, valghandlingen har foregået 1 time længere end normalt her i Nuuk. Og jeg skal lige oplyse,
at de blyanter her, man har fået med hjem efter afgiven stemme, dem er der 10.000 stykker af, som Kommunerafik Sommersår har doneret. Hvis vi ser på tallene i dag, 48% af de valgberettigede har afgivet stemme til Inatsisartut. 48,87%. Og til Kommunerafik Sommersår, der har 47,23% afgivet deres stemme. Og til menighedsrådet, der er det 21% omkring. Disse procenter, brevstemmerne er ikke medtaget i de procenter. Der er omkring 1550 brevstemmer afgivet, siger valglederen, valgformanden. Jamen, der er ingen, der ved, hvad de indeholder. Det kan godt være, at nogle af dem kun indeholder at stemme til kommunalvalg, og nogle kun til Inatsisartut, og måske kun til menighedsråd. Det er meget uvis, hvor store ændringer de kan afstedkomme. Jamen, de er i fuld gang med optælling, og Frederik Lundblad håber på, at før midnat, så måske det er færdig med optællingen her i huset. Men der kan ske, hvad der kan ske alt. De håber på, at de kan blive færdige før midnat. Det er, hvad vi sådan umiddelbart har. Altså, valgstedet er lukket kl. 20.59, og optællingen er i gang. Spændende, siger Andreas, navnebrødre. Og nu har vi tal fra Nuuk, og så kan vi gå lidt sydpå til Qaqortoq. Jørgen Simonsen. Jørgen Simonsen, du er hjemme hos en familie. Hvem er du på besøg hos? Ja, det er her i Qaqortoq, der i en lejlighed i en bygning. Det er en familie, vi besøger, og det er Gerhard Jacobsen og Asuba og hans kone Oda Jacobsen. Vi skal lige tilspørge, hvordan de bruger en valgaften hjemme. Da vi kom ind, jamen, der var der fuld plus på fjernsynets højttaler. Først vil jeg lige spørge Oda Jacobsen. Sådan en valgresultater, når de sådan fremkommer i tv og radio, hvordan følger I med? Jamen, jeg har forsøgt at følge med ved udsendelserne. Men jamen, når jeg skal op 7:00 om morgenen og på arbejde, så kan jeg ikke følge med natten lang. Det er kun Uda, der følger med til enden, faktisk. Hvor vigtigt er det at følge med i sådan en valgaften og indkommende resultater? Som gammel vælger, så er det altid spændende, hvem der bliver valgt ind. Og det vil jeg gerne følge med i. Jamen, når jeg vågner om morgenen, så spørger jeg, hvem kom ind, og hvem kom ikke ind? Hvornår har du tænkt dig at holde ud til? Jamen, jeg har ikke sat en grænse endnu. Så længe jeg kan holde øjnene åbne, så vil jeg følge med. Din kone siger, at du følger med helt til enden. Hvor meget følger du med? Jamen, jeg tager den fra en begyndelse og helt til slutningen af udsendelse. Jamen, man må sige, at nærmest dem alle sammen. Du er fisker, og din kone er pensionist. Har I et fast parti? Og jeg fandt ud af, at I stemmer på et bestemt parti. Hvad er det for et parti? Kan du fortælle mig det, I stemmer på? Jamen, måske jeg kan sige fra starten. Dengang vi var unge, der startede partierne op her i landet, og jeg var lærling dengang. Dengang partierne blev etableret, så jamen, der splittedes man op, og der var kun 2 partier, Siumut og Atassut. Jamen, der kom vi i 2 lejre. Allerede dengang, der var jeg med i Siumut. Hvor længe skal du følge med i aften? Fordi eksempelvis sidste gang, der trak det meget langt ud til hen på morgenen. Jamen, jeg vil være interesseret i at høre resultaterne, så jeg følger garanteret med helt til enden. Jeg er meget spændt.
Jamen, det er altid spændende. Ja, jeg følger med til den. Uda, er du også spændt? Jamen, jeg er også spændt på. Jeg er åndløs over, hvem der kommer ind. Ja. Og den, jeg har stemt på, hvor vedkommende kommer ind. Jamen, hvis vedkommende kommer ind, så vil jeg råbe det ud, faktisk. Jeg har både... Jamen, jeg har stemt på ene Siumutter til alle valg denne gang. Således har vi besøgt en familie. Og således kan vi takke familien Gerhard Jacobsen af Super og konen Uda Jacobsen. Tak fra Rotterdam. Det var fornøjeligt at følge med jer. Som opfølgning, Irina, når du ikke er her i studiet, hvordan følger du så med i valgaftenen? Altså, vi følger jo med i politikken, og det er jo således, at vi gør det langt ud til natten og følger med. Og det er jo altid spændende, hvor man tager en kop kaffe og tager en kage og følger med på internettet og tager kontakt med nogle af vennerne, hvor vi så taler om det. Og så på den måde, så kører aftenen på en ganske underholdende måde. Og Rosenborg, jamen sådan er det også, og vi følger jo selvfølgelig også med i Facebook for at se, hvordan debatten den kører. Og Lars Emil, jeg følger ikke med. Nej, selvfølgelig, jeg følger med. Og jeg følger altid, uanset om jeg så ikke er med som kandidat, så har jeg altid fulgt med. Og ligesom Irene og Rosenborg, så er det jo ofte, at jeg er hjemme og følger med, hvor jeg så er sammen med nogle venner og kammerater, hvor vi spiser sammen. Og hvor vi så på den måde kigger ind i løbet af aftenen, så besøger vi valgstederne. Og Rosenborg, så skal vi lige komme til på en lidt anden kant. Og her i forbindelse med, hvor Cecilia er på besøg. Og det er jo således, jamen altså, hvad skyldes det, at valgdeltagelsen er lidt lavere? Altså i 2019, da vi sad sammen, så sad jeg sammen med Martha Labensen, og hun nævnte så dengang, at hun har så bemærket, at der er færre kvindelige valgkandidater. Men da jeg så undersøgte i dag, så forstår jeg, at der i forhold til 2000, så havde det været 73 kvindelige, og i dag så er det 53. Det vil så sige, at det er færre med 20, og jeg ved så ikke lige, hvorfor det skyldes, at det er blevet færre. Men det kan så være, at det er så på grund af eksempelvis, hvor Alder Hammen og hvor Nive Olsen og Rande Iwaldsen og dem, som har været fremtrædende i disse kampe. Og i dag er det jo så måske mere mandlige topkandidater, som har været. Desværre så er de kvindelige måske være mere anonyme. Og Lars Emil, altså i forhold til den kvindelige deltagelse af kandidater, hvordan vil du se på det? Altså det er synd. Også fordi, at jamen altså, halvdelen er jo selvfølgelig kvinder. Jamen altså, der skal jo så være sådan en lille, altså det burde være sådan at afspejle det på samfundet. Men desværre så er det jo kvindelige deltagere som kandidat. Jamen det kan være interessant at se på, hvorfor er det sådan. Jamen altså, vi ved jo godt, at der er en stor interesse politisk blandt dem. Jamen altså, det kan måske skyldes. Altså den måde, som politikken har udviklet sig, og så i det politiske arbejde. Jamen så sker det jo eksempelvis, at det så uden tid kan være langt ud på natten, og det har måske været sådan, at kvinder ofte har en større ansvar for hjemmet, så kan det måske være, at det har påvirket den udvikling, altså det politiske arbejde. Jamen altså, selvfølgelig, hvis man gerne vil det, så vil man kunne finde den der lige fordeling af det politiske billede. Jamen altså, hvis man er færre, jamen altså, det er også fint nok. Jeg vil godt lige nævne her. Altså politisk, jamen altså, det kan måske være færre. Men altså, når man tænker på, jamen altså, ved jeg jo godt, at de kvindelige topposter er blevet flere, men til trods for, at de politisk set måske er lidt lavere.
Altså her i Irene, omkring det der med, at Rosenborg har bemærket, at den mindre kvindelige deltagelse er lavere. Jamen, vi kan jo se det på tallene. Altså, man kan jo så se, at kvinder er dygtige til samarbejde. Altså, når de så også er med til at påvirke hovedemner og lignende. Og jeg har så også bemærket, at blandt de kvindelige kandidater, så har de talt om, at de har talt meget om de kerneværdier i familien. Og eksempelvis blandt andet også, hvor de så også har påpeget omkring misbrug blandt børn. Og det er nogle af disse ting, som fylder meget blandt de kvindelige kandidater. Men så derfor så er det egentlig synd, at der har været færre kvindelige kandidater. Og Rosenborg, altså i forhold til den grønlandske historie omkring det, altså fra den gang, altså de første 25 år, så var det jo ikke kvindelige. Jamen altså, så var det jo så, at efter 25 år, så begyndte de at komme frem, men altså, det var jo så anonyme. Altså her i forbindelse med det historiske, jamen altså, det var jo så i 1920'erne, hvor de kvindelige også kom ind i det her billede, i det politiske billede. Jamen altså, i den historisk set, så ved vi jo godt, at kvinder stadigvæk også er noget anonyme. I forhold til Irene og Rosenborgs kommentarer, jamen altså, din mor var politiker, Lars Emil. Jamen altså, hun har jo været anderledes i forhold til mange andre. Jamen altså, hun var politisk aktiv, før hun blev valgt. Altså, og hun var ikke tilbageholdende. Og jeg kan huske, da jeg var barn, jamen, så synes jeg, at jeg har været lidt genert overfor, fordi min mor, hun talte højt. Og når hun så også synger salmer højt, altså det der med at kunne udtrykke sig tydeligt, er jo vigtigt for en politiker. Og det er jo ofte nogle gange det, som måske man løber ind i en mur på den måde. Men altså, når man tænker på, altså når man siger, at halvdelen af kandidaten skal være halvdelen, og selvfølgelig kan man have forskellige meninger omkring disse ting. Men uanset hvordan man vender, jamen altså, til trods det, så ved vi jo godt, at som Irene siger, så er det blevet færre. Vi bliver nødt til at gøre, at vi kan engagere kvinder til at engagere sig i det politiske liv. Jamen altså også fordi, at de er sådan, de tænker jo anderledes, og jeg synes, at de forhold, som de har, burde være bedre. Nu har vi jo så altså kørt her i løbet af et par timer, hvor vi er begyndt at se på nogle tal, og vi kan jo så se her i Qasiarsuaq, så er der de her tal, og vi kan se, at Inuit Ataqatigiit er blevet stemt på 93% i Qasiarsuaq, og det næste der på 22%. Altså disse tal, som vi ser nu, jamen hvad peger de på, når man ser på yderdistrikten Lars Emil? Jamen altså, jeg synes, at vi skal bemærke det her, specielt i Sydgrønland. Altså når man tænker på, fordi det er omkring i Sydgrønland i Narsaq, og det er jo noget, som vi også skal bemærke. Også fordi, når man tænker på Qasiarsuaq, jamen også fordi der Inuit Ataqatigiit har jo også nogle kandidater, som også har været med til at spille ind på det her. Jamen altså, det var også min tanke. Altså når man ser på Sydgrønland, jamen så er der jo Siumut Inuit Ataqatigiit har været ledige, så derfor så er det jo spændende, når man tænker på omkring det der med, om det kommer til at spille ind med Kværnefjeldet, og så den mening, der har været debat om. Jamen altså selvfølgelig vil det være spændende, hvordan det kommer til at se ud. Altså det er jo ganske spændende, hvordan den udvikler sig. Altså herfra nu, så skal vi gå videre, og så op til Sisimiut, og Dr. Reimer Johansen, vi skal lige have kontakt med hende. Hvor er du henne nu? Jeg er i en festesal i Qasiarsuaq sammen med Nadaraqs, og de er i gang med, at de er ganske glade, og de er utroligt glade.
Jeg står sammen med Natteraks formand i Sisimiut. Hvordan går det? Aftenen har været ganske god her i Gudsgangsår Festesal. Der er omkring 50, som er ganske glade og opløftede. Og jeg synes, at vi har haft en god valgdag, hvor vi har haft en ganske opløftet stemning. Så derfor så har de været ganske glade til Sisimiut, så derfor så har vi en rigtig god aften. Hvad håber du? Jamen altså, vores håb er jo det, at vi til Inatsisartut og kommune og at Nattaq kommer til at komme ind i en fremgang, specielt til Inatsisartut. Altså sidste gang, der var til Inatsisartut, jamen så fik vi jo så 4 kandidater, som kom ind, og vi håber jo på, at der kommer flere. Altså her i forhold til i 2017, så var det kun 1 kandidat, så derfor så er det jo vores forhåbning, at den her fremgang kommer til at være meget tydeligt, og med tanke så jamen altså, vi glæder os også, når man tænker på. Ja, altså når man tænker på jamen altså, byggestyrelsen har jo også været noget, som... Jamen altså, hvad er tanken, som kom? Jamen altså, jeg har altid haft interesse for politik siden min barndom, og jamen altså, jeg har så på den måde også kommet nærmere til den der med at være med til at være kandidat. Og der havde jeg så egentlig tænkt en gang, at jeg vil være med. Men altså det, der er sket, har jo været ganske voldsomt. Og tiden har jo altså været kort, så derfor så har jeg så bare bestemt mig for, at jeg er kun 29 år, så jeg har stadigvæk muligheder. Så derfor så er det kommunen, jeg har koncentreret mig om. Jamen, I må have en god aften. Vi kan så sige, fra Natteraks festsal, så siger vi tak. Vi siger også tak til dem fra Sisimiut. Og Bigge fra i vores studie har en gæst. Altså, Avia Lønge, børnetalsmanden, er på besøg hos os. Altså, hvordan følte du det med i valgaften? Altså, jeg har fulgt med. Er det dem, som er kommet frem, og specielt disse forskellige emner, som er blevet bragt frem i forbindelse med valgkampen, dem har jeg set på. Hvor meget børnene føler i valgkampen, er jo noget, som også optager mig. Altså, vi vil selvfølgelig komme tilbage til dig, fordi vi skal lige have en lille indslag her, hvor vi skal se børnenes verden, hvor vi ser, at børn følger med i det politiske billede. Altså, disse her 3-6 år er jamen, altså, det er begyndt at være glade for forskellige partier. Jamen, altså, nu er der redom, nej, og at det er sut. Jamen, altså, vi er glade for dem. Så Samarbejdspartiet. Samarbejdspartiet. Og at det er sut. Jamen altså, børnene er begyndt at interessere for politik. Altså, den første, det var jo så en 5-årig pige, som fik en anden interesse. Hun sagde, at hun var demokrat. Hun er demokrat, og hun vil gerne til Danmark. Og på den måde, så begyndte de andre børn også at komme ind på de her med partier. Altså, der er de her 7 partier. Så har børnene også taget nogle emner op, som de gerne vil nå. Og så er der nogle plakater, hvor man kan se, hvad det er for nogle ting, som de gerne vil arbejde på. Og medarbejderne, de tog det op, hvilken baggrunde disse her børn, altså hvorfor de har taget op med de forskellige emner, som handlede om børn. Altså børnene har skrevet nogle ting, som de mangler. Og det er tydeligt, at der her i forbindelse med valgkampen, altså så taler de om disse mangler, som vores børnehave har. Altså der er forskellige ting, som de gerne vil nå. Og jeg vil gerne have forskellige fagklienter. Jeg vil gerne have teater. Jeg vil gerne have en spade og løbehjul. Og så et skuespilshus.
Jamen altså, det er jo noget sjovt. Jeg vil gerne have, at vi kan have cykler og løbehjul.